Mobning kan være mange ting. Som for eksempel... Er det egentlig mobning, hvis dine klassekammerater med vilje går ind i dig på gang flere gange? Der kan også godt foregå lærermobning som det her. Ryggen her. Hvad skal vi gøre ved den? Det kan du nok ikke finde ud af. Andreas? 4/10. 4/10. Ja. Er den så færdig her? 4/10. Er det resultatet, eller kan vi gøre mere ved bryggen? Nej. Okay. Det kan både ske for piger og for drenge, men det kan foregå på forskellige måder. Dumme kommentarer kan også føre til mobning. Kæft nogle grimme sko. Mobning er faktisk også, hvis man bliver holdt uden for fællesskabet. Så går I sammen i grupper af 2 personer, og så arbejder på side 12-13. Andreas spiller. Kasper, jeg har altså ikke nogen makker. Det kan jeg da godt forstå. Kan du ikke sætte dig hen til Katrine? Vi er allerede en gruppe, og vi er nok noget meget længere end dig. Så. Mobning kan også foregå over de sociale medier. Det du gør for at stoppe mobning, det er, at du kan sige det til en lærer, eller en pædagog, eller en ven, du stoler meget på, men du kan faktisk også tage initiativ selv